står med en sådan en irriterende følelse i kroppen. Jeg synes, det er en lige fodboldkamp, hvor vi så bare må erkende, at der lige er nogle små sekvenser i dag, hvor vi lige falder ud, hvor vi lige mangler at få gjort tingene helt færdige. Det er selvfølgelig rigtig, rigtig irriterende og ærgerligt. En træls fornemmelse, man har. Men vi spiller også en kamp, hvor det er sådan, at vi skaber chancer til at score flere mål, og vi spiller en kamp, hvor det er sådan, at vi også kommer tilbage efter at være bagud 1-0 i halvleg. Altså, så kommer vi ud og får scoret til 1-1 lynhurtigt. Og så, ja, så går der ikke mange minutter, så er vi lige pludselig bagud 2-1 igen efter et hjørnespark. Det var selvfølgelig lige en kold spand vand i hovedet, efter man lige var kommet op. Men når som anden halvleg skrider frem, så synes jeg egentlig, vi arbejder os godt ind i det, og Vang kommer til noget, Jarv er lige ved, og Andersen er lige ved, men får ikke skabt den udligning, desværre. Og så, som det ofte går, så satser vi, og jeg forsøger at lave nogle udskiftninger, og ændre lidt formationsmæssigt, sådan at det måske bare kan blive noget tilfældigt. Noget bringer en masse fremad, og skal vinde nogle anden bolde tæt på mål, og det formår vi ikke rigtig at lykkes med, og så får de den omstilling i en periode, hvor vi gerne vil op og lave den udligning til 3-1, som ligesom punkterer det hele. Altså, vores fremad har også chancer undervejs, men det er igen også det er i faser, hvor det er sådan, at jeg synes, vi presser på, fordi kampen åbnes så dumt, som den gør i dag, så skal man ligesom forsere tingene nogle gange, og det straffede de egentlig flot og fik skabt nogle fine situationer ud fra det.